funky. Hey guys, i dag skal jeg have en hamster. Nogle af jer ved måske, at jeg har haft en second channel, hvor jeg har uploadet en video med min gamle hamster. Hun hedder Snifnuk, og til jer vil jeg bare lige sige, at ja, hun var en gammel hamster og sådan noget, hun er her ikke længere. Så det er derfor, jeg lige skal have en ny CR. Det er bare, hvis I var forvirret over, hvorfor jeg ikke sådan, hvor hun var blevet af og sådan noget. Hun er stadig herinde, selvfølgelig. Så ja, det er derfor, at jeg skal have en ny hamster. Men anyways, så skal jeg have sådan en dværhamster, en Campbell's dværhamster. Det er sådan en nuttet lille brun en. Og jeg tænker, at den skal hedde Molly. Og vi køber den i Plantorama. Men ja, som I kan se bag ved mig, så har jeg sådan en lille bund, og det er sådan til buret. Så ja, jeg skal lige sådan have sat buret op og sådan noget, og det tænker jeg også lige, jeg vil vise jer. Så ja, lad os bare gøre det. Nu er sådan buret sat op og sådan noget. Jeg kan lige vise jer det. Jeg kan lige sådan. Den sad lidt skævt. Ja, her er en vandflaske, som lige sad skævt. Ja, her er der så sådan en lille saltsten. Der er sådan salt, selvfølgelig. Og sådan alle mulige mineraler og sådan noget, som er godt for hamster. Og herinde har jeg så sådan en snackskål der til venstre, den tomme. Det er sådan alt muligt, som sådan salat, gulerødder og alt muligt. Og så har jeg så en, hvor jeg har puttet fodermix i. Jeg har bare sådan taget 2 skefulde af den her, og 1 skefulde af den her. Og så har jeg også, der hænger også en lille snang her. Og så har jeg puttet nogle af sådan, det sådan ligner lidt sådan en lille havrefars til hamster. Ja, den har jeg så også puttet ind. 2 af, og så har jeg lagt nogle tykke pinde, nogle pinde, som den kan tygge på, lige derovre. Jeg ved ikke, om I kan se det, det er sådan lidt irriterende. Sådan, at den fokuserer på trammerne. Ja, og så er der sådan en lille stativ her, som jeg synes er lidt irriterende, fordi det står og vipper lidt. Den er vippet lidt til den forkerte vej, sådan. Og så har vi sådan en lille svamp her, derovre, og nogle sten. Og så har vi så sådan en lille sti her, op til
til et sandbad med nogle sten, fordi hamster må ikke bade i vand. Så ja, derfor skal de have et sandbad. Der er et stort sandbad, og selvfølgelig et hjul. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke nævnte det, det var bare fordi, at det alle ved jo, at hamster skal have hjul. Og så er der også en lille bro her, som er til, at den kan komme op her på den her platform. Den kan vel også bruge lidt stenene, men ja, stenene er også bare sådan til, at den kan, at den får slebet sin negle lidt, når den træder på stenene. Så ja, det er sådan, det er vel bare buret, I guess. Jeg er glad for, hvordan det ser ud. Nu er vi i bilen og sådan noget, og vi skal lige først forbi og hente en pakke, fordi jeg har bestilt sådan en løbegård, en hamsterløbegård, sådan at, ja, at ens hamster ikke løber ind under sengen og alt muligt. Og ja, jeg glæder mig mega meget, jeg sidder sådan med den her kasse foran, fordi at, ja, jeg gad ikke putte den bag. Don't ask why. Det bliver så vildt, når der sidder en hamster nede i. Oh my god. Bare lige sådan, fordi der kan godt være en masse flimmer. Jeg ved ikke, om I kan se hende. Ja, det kan jeg godt. Hun er så sød. Hej, Molly. Jeg føler lidt, hun var den der, bare sådan, hun var sådan lidt mere rolig i det-agtig. Fordi de andre var meget sådan, hvad hedder det nu? Det er ikke sådan lidt crazy, det er sådan, som om de rigtig, rigtig, rigtig gerne vil ud. Men Molly, hun var egentlig bare den der lille bitte søde, lidt buttede hamster. Nå, hun er ikke buttede, men ja, hendes personlighed er buttede. Okay, så vi er lige kommet hjem, og hun har gravet sig ned meget tid. Hun er kun lige kommet op, hvis hun synes, der var noget, noget der var lidt spændende og sådan noget. Hun er meget nysgerrig.
Ja, så græd hun så ned. Og hun har faktisk klaret det ret fint. Hun har ikke sådan bit i sådan de her huller eller noget. Det kunne godt nok. Det tror jeg godt, hun kunne have gjort. Men ja, jeg synes sådan, hun er meget rolig, synes jeg også noget. Så ja, hun ser ud som om, hun klarer det fint.